hvad så? Det havde du nok ikke set komme. Smidt på porten af læg og farvel, inden dagen var om. Hier, hier, hier. Come on, det kunne du have sagt dig selv. Som en snap som dig kan ikke altid kun have hen, nej. Hier, hier, hier. At hårde må stå for fald af logik. Fat det nu, prinsesse. Prinsen gælder ikke, du fik, nej. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Jeg skal ikke nyde noget af dig. Se på dig selv, og du tror, du er bedre end mig. Nej. Hvad tror du selv, prinsesse? Yeah. Nu må du sgu klare dig selv. Jeg har venner og familie